det er en stor hjælp at, altså som enlig mor at få den her chance her at komme på ferie. Bestemt, ellers havde jeg ikke taget på ferie i år. De hører jo tit i skolen, at vi har været i Israel, eller nogen har været på Mallorca, eller ude at stå på ski. Det kan jeg ikke give dem overhovedet. Og der er det her jo fantastisk. Nu kan de snakke med. Det har givet mig rigtig meget nye venskaber, som er blevet knyttet yderst hurtigt, og man har nogen at dele tingene med. Altså, jeg var positiv indstillet, at jeg skulle afsted, men jeg har ikke regnet med det her. Jeg er så overrasket og så dybt taknemmelig.